Ulla, vi har snakket meget, hver gang vi har mødtes, så har vi gjort nogle gange, så har vi talt meget om det her med, at folk kommer og siger, at vi skal ikke have for meget vægt, og det er også tungt, og vi skal gå mange kilometer, og kan jeg ikke få ind til med indhold og poser og det hele, eller hvad hedder det, rygsæk, så skal det helst ikke veje mere end 3-4 kilo, måske 5 kilo eller sådan et eller andet. Ja. Og så har jeg den holdning, og det er jo bare min og så videre, at jeg vil hellere have at slæbe rundt på 8 kilo, og så er det dels er bedre kvalitet, at det er mere slidstærkt, man får dermed også en bedre tur. Jeg vil også hellere, og især hvis jeg skal ud og købe noget, hvor jeg ved godt, at jeg kan gå ned i vægt, og så skal jeg til at betale mange penge for det, ja. Også fordi afskrivning af vægt, kan man sige, eller mindre vægt, koster også flere penge, og så videre. Det gør det. Og jeg siger, nej, men hvis du, der er forskel på at slæbe 4 kilo, 8 kilo, ja, lige de første par gange. Ja. Men så lægger man ikke mærke til det. Nå, præcis. Hvad tænker du om det? Jamen, altså, der er jo sådan en mange, det er jo 6-7 kilo, at det er ligesom blevet det, man higer efter. Ja. Men hvis nu man ikke er vant til at gå, ja. Man er usikker på, hvor meget man egentlig skal have med, ja. Jamen så kunne man godt tage 8 kilo eller 9 kilo, men man kunne stadig få en fantastisk tur. Du kan have en trøje mere med, ja. Eller så kunne du gå, både have regnjakke og regnbuks med, i stedet for kun poncho, gå og få vand ned i dine støvler. Ja. Du kunne have en varmere sovepose, du kunne måske også have håndklæde med, så du kunne lidt større håndklæde, ja. Lidt større håndklæde. Ja. Og man kan sige, så længe man holder sig under 10 kilo, så kan alle gå. Ja. Og det er et spørgsmål om at komme i træning, kan man sige. Ja, vi har først snakket om soveposer, og, så, ja. og man kan købe de her små 1 liters. Ja. Og man kan købe en, der, jeg har også en, der fylder endnu mere, ja. Ja, eller man så måske fylder en 3-4 liter, ja. Fordi de så er så meget billigere. Ja. Og siger, nå, men hvis du skal spare et eller andet sted, så tænker jeg, så vil jeg hellere slæbe rundt på et par kilo eller 3 mere, og så få en ordentlig stor rygsæk, og så er der noget, der fylder noget, og så lad være med at gå ned i de helt små størrelser til at starte med. Ja, fordi igen, vi har snart, det skal blive en god tur, ikke? Ja. Man skal ikke ligge og fryse, eller gå og blive våd. Præcis, ja. Og så er mange, der tænker på, at man skal også have lidt mad med, altså man skal jo gå og handle noget frokost. Ja, så kører man dåser eller et eller andet. Ja, og der vejer alt sammen, ja, ja. Man skal gå og have vand med, så det er ret vigtigt. Ja, så lægger man 3 liter oveni, måske med, præcis, med, ja. Med vaske. Og så krakelerer det der billede hurtigt med, at man kun skal have 6 kilo med. Ja, ja, ja. Man skal have 2 liter vand. Ja. Så og alle kan. Så skulle hælde op lidt for lidt vægt, og så sige, er 8 end måske 9 kilo, altså er altså ikke den store forskel, når du skal gå, så længe man går så hurtigt i træning. Jo. Ja, især dem, som skal gå lang tid. Ja, ja. Ikke? Der kan godt være, at de første 2-3 dage, så føles 9 kilo selvfølgelig hårdere end 6 kilo. Det er, når man tager det på, men når man først sidder sig i form, ikke også? Ja, ja. Og igen, og den første det handler er kommet om at få en god tur. Når man først er kommet på, så ja, ja. Ja. Helt enig. Så ja, lad være med at gå alt for meget op i vægten. Vi kan godt lide de lette ting, men det skal også være med mode. Men man kan starte, så må man hellere starte lidt tungere, og så kan man opgradere efterhånden. Præcis, og så kan man købe sig fattig. Ja. Hvorhenne? I bjergkæden. Det er en køb.